Nej, det måske da ikke. Hallo? Nej. Prøv lige med din hånd på. Nej. Jumme. Så lad os sige det. Var det en knytnæv eller en losing? Det var en losing, vi har. Åh, mand. Hvordan har du? Hvad sker der, Ronny? Åh, jumme. Hvor står der øl der? Ja, sådan noget, de har lavet min øl her. Det er glasbord. Skål, Ronny. Skål, det skal ikke. Jumme. Jeg giver lige 5 minutter for os. Kom så. Løb for sanden. Skal der ikke? Du vil tilgive. Ja, jeg filmer for helvede. Nå, det er da det, der er sjovt. Vi skal derfor, vi skal have noget action. Kom nu, løb nu. Er du klar? Ja. Nej. Nej. Skal du gøre en film? Det er en god film, men. Nej. Ej, det er faktisk happy clapping, det der. Det er det, ja. Nå, jeg går. Vi ses. Ja, vi skulle starte igen her. Det er anden afdeling af happy. Det er Playboy Television. Det er ham det fede. Det er Munke Brian. Det var med sådan 100 kilo. Det er rygeren. Er du klar? Så! Jo, for satan! Nej. Han laver den nu. Brænder du af også, eller hvad? Jeg ved godt, hvor mange der skal se den der film, ja. Vi lægger den ind bare. Hvad sagde I da? Fede. To fede mennesker på en strand. Jeg er ikke fede. To fede mennesker på en strand. To hjerter i munden. Lidt reklame. Arto.dk. Hallo. Arto største ting. Hvis vi melder dig ind. Arto største tingklub. Arbe, der er det er bare rævpist, det der. Du tænker, det var da lige nemt. Det var da ikke en god reklame, du lige fik der. Vi skal lige på lasagne her. Lad os du. Det skal faktisk være i lejligheden.